udenfor og er klar til at løbe på 2,5 km på under 12 minutter. Så vi løber 1 kilometer på lidt over 4 minutter. Vi løber 2 km og mangler kun en halv kilometer. Så vi løber 2,5 km på cirka 12 minutter. Vi til at løbe intervalture. 30 sekunder, 20 meter, 56 ture. Så går vi i gang. Det var de første 6 ture på 30 sekunder. Det var godt. Det er halvvejs igennem. 30 sekunder mere. Perfekt. ...30 ture på cirka 4,5 minutter. ...48 ture igennem. Så følger vi mig bare på de sidste 2. Eller sidste 2 ture. Færdig. 56 ture. Pisse nemt. Okay, så er vi rykket ind i fitten, fordi nu er det tid til lunges. 32 kilo og 10 på hvert ben. Yes, så er det blevet tid til 3 dips. Yes, så er vi nået til kropshævninger. Og det er bare 3 stykker. Yes, så er vi nået til burpeesene. Vi skal lave 55 burpees på 5 minutter. Jeg kunne ikke tage de 55 burpees på 5 minutter.